det her kan alle selvfølgelig lave. Nej, det kan de ikke. Det kan de ikke. Det er kun mig, der kan lave det her. Hey folks, og hjertelig velkommen til Reaktion og Anmeldelse, præsenteret af Filmgutten. Mit navn er Kasper. I dag der skal jeg se en film, som jeg faktisk har glædet mig lidt til. Jeg kendte egentlig ikke rigtig noget til den, indtil for ja, det er vel et par måneders tid siden, jeg hørte om den. Gunpowder Milkshake. Jeg hørte om den, og så kiggede jeg på den og tænkte, okay, det her det kan enten være noget af det værste gylde, der er lavet nogensinde, og så kan det være vanvittigt underholdende. Altså, jeg ser den sådan umiddelbart, det den ligner. Det er, den ligner sådan noget Tarantino-agtig inspireret noget her. Og jeg er spændt på at se, hvad det er for noget. Det er et eller andet med en lille pige, der vokser op af, hvad hedder det, og bliver altså, og så har en mor, det, som er lejemorder, og så forsvinder moren, og så går der mange år før pigen ser, men hende pigen her, hun er en slagkraftig kvinde, som selv er i den business der, og så sker der nogle ting, der gør, at de kommer ud på et tidsspur. Det lyder meget lige til, men om det er det, det er der kun en måde, at jeg finder ud af på. Det er, hvis jeg knytter sylten og trykker play. Men inden jeg lige trykker play, så prøver jeg noget lidt andet i den her episode af Reaktion og Anmeldelse, fordi jeg har, der er nogle af jer, der har skrevet, at I synes, jeg snakker for meget, og jeg er rigtig glad for den feedback, absolut. Og det er sådan noget der er med til at gøre, at det kan blive endnu bedre, det her. Nu prøver jeg noget nyt i den her, hvor jeg bare sidder og kommenterer, nej vrøvl. Altså hvor jeg bare sidder og reagerer, altså hvor I kan se hvordan jeg reagerer til den her uden at jeg snakker for meget. Så nu knytter jeg sylten og trykker play. Jeg starter lige på hårdt med, at hun sidder og syr i sig selv, hende der. Samantha hedder hun, hende vores kvindelige hovedindhaver, spillet af Karen Gilliam. Jeg ved hende fra Guardians of the Galaxy, selvfølgelig gør jeg det. Yeah. Lena Headey som legemorder. Der stod ganske vildt på, at både Michelle Yeoh og Angela Bassett er med. Og nu dukker de op sådan som nogle bibliotekarer. Og jeg er lidt spændt på, om det egentlig bare sådan lige er cameos. Altså indtil videre, den har kørt i... Hvad er den kørt i? Den kørte i 16 minutter. Jeg synes, den er... Den kan noget, lige nu i hvert fald. Okay, de kan de der tre kvinder der, de kan et eller andet med, altså Michelle Yeoh, Angela Bassett, der den sidste, jeg ikke lige ved om her. De kan et eller andet med våben, skydevåben, gemmervåben inde i de der bøger der, og jeg håber det bliver brugt til noget senere, og de ikke bare er en slags cue, altså hvor de giver Sam, Samantha, nogle ting og sager her. Det finder vi ud af. Jeg ved ikke, hvorfor jeg får sådan lidt en Kill Bill vibe over den slåskamp inde på den bowlingbane der. Fedt. Okay, lad os se hvor koldt det er, det der, hvor koldt filmen er. Den har kørt i 35 minutter, og jeg vil sige, indtil videre, så går den hele vejen på volden. Det er ret,
Det er ret positivt overrasket over i hvert fald. Hvad er det? Altså, hvis ikke det der, det er Kill Bill homage, så ved jeg ikke, hvad det er. Det er skønt det der. Det er pragtfuldt. En slåskamp. Jeg skal nok lade være med at snakke for meget. Et slåskamp med et par paralyserede arme med skalpeller og guns, der er viklet ind i gaffetape og sådan noget. Åh, det er pragtfuldt det der. Og det er fucking blodigt. Åh, dejligt, der dukkede hun op igen, og det ikke bare var en cameo i starten. Nå, dejligt. Så håber jeg også bare, at det bliver brugt til noget. Altså, jeg vil sige, jeg er overrasket over, hvor alvorlig den faktisk er. Men samtidig overrasket over, at den faktisk kan bære det. Det var jeg faktisk lidt i tvivl om den kunne, men det kan den sagtens. Der er ikke meget humor i dialogen eller de ting der bliver sagt, eller meget den glimt i øjet eller noget. Sådan umiddelbart, altså det er en alvorlig omgang splat, kan man sige, med nogle sindssygt fede kills. Altså det er helt vildt. Men igen, altså overraskende dyster, og det er meget positivt overrasket over. Kommer simpelthen det store showdown ned i. Ja, tak. Fedt. Fedt at se, at de stadig kan. Og fedt, at de der bibliotekarer, de bliver brugt til noget. Yes, man! Det var lige det, jeg håbede på. Fedt glad. En diner-massakre i slow motion. Det ser fedt ud. Ja, det var Gunpowder Milkshake. For den slukket en gang her. Wow. Det må jeg sige. Jeg er faktisk ret positivt overrasket. Jeg regnede ikke med det helt store. Det her, det er sådan en af de film, hvor jeg regner med, og jeg regner med, men håber på. Og jeg vil sige, jeg er meget, meget positivt overrasket. Det regnede jeg ikke sådan synderligt med at være. Jeg regnede med, at jeg skulle se sådan et bred action. Men action, det kan jeg edder pang pæk med love dig for, at det får man i den her, i Gunpowder Milkshake. Det der gjorde, at jeg lod mig snyde lidt i starten her, det er netop, som I kan se, hvad der står heroppe på, hvis I ellers kan se, hvad der står, rollelisten her. Karen Gillian, Lena Headey, et navn, jeg ikke kan udtales, Carla Gugino, with Michelle Yu, Angela Bassett og Paul Giamatti. Det var sådan lidt with and, så tænkte jeg sådan lidt, jeg ved, om der bare lige skal nogle store navne på coveret for at få den til at sælge. Men det behøver den ikke. Det er skønt, at de er med. Det er skønt at se de her piger, de stadig bare kan sparke Max Røv. Lena Headey, hun er sej som fucking altid, som den her legemorder mor. Og Karen Gillian, hun er genial. Genial i hovedrollen som Sam. En iskold morder, der er vokset op i sådan et syndikat af mafiosoer, var jeg lige ved at sige, under sådan en mafiaboss, oplevet en iskold lejemorder, altså fordi hun har oplevet så meget svigt,
Og så hun samtidig skal til pludselig at tage sig af den her lille pige, som hun møder. Jeg vil ikke fortælle, hvordan. Det er også, man kan sådan se, hun er i konflikt med sig selv. Jeg vil dog lige sige, jeg får den måske til at lyde lidt mere dyb, end den faktisk er. Fordi der er også noget med med forsoning og tilgivelse og alt sådan noget senere hen. Det er sådan en relativt simpel historie. Altså, nu skal man ikke gøre den dybere, end den er. Men historien er lige til. Den er god. Den er interessant nok til, at man bliver hængende. Og så er den blodig as fuck. Den har dejligt meget blod. Den har splat, skyderi. Den har vild action. Det er virkelig overrasket over. At det fungerer, og at det er så voldsomt. Det skal siges, der er noget af det. Noget af blodet, som er CGI-blod. Det er jeg ikke fan af. Men i og med, at det er sat i den her kontekst, og det her, i det her sådan overdrevne miljø, som det et eller andet sted er, så synes jeg faktisk ikke, det gjorde noget. Jeg synes ikke, det gjorde noget, overraskende nok. Jeg bemærkede det, men jeg sad ikke og blev irriteret over det, som jeg faktisk godt kan blive i nogen film. Så stadigvæk fed action. Og så igen tonen, som jeg snakker om. Tonen er altså ret mørk i den her. Der er ikke noget sådan, selvom den synes at være sådan Tarantino-inspireret flere steder, så er tonen ret dyster, melankolsk, og den sådan bliver holdt, altså den er alvorlig, så kan man sige, den her blanding mellem alvorlig, og så det her, og så det her fuldstændig groteske svineslagteri, som det jo nærmest er, fordi hold kæft, hvor bliver der bare skudt til højre og venstre, og stukket og banket med køller, med bowlingkugler og hele lortet. Det er pragtfuldt at se. Så ja, jeg ved egentlig ikke rigtig mere, hvad jeg skal sige, andet end at Gunpowder Milkshake er en ekstrem positiv overraskelse, det må jeg sige. Og det er klart en, der bliver i samlingen. Hvem skal se den? Det skal dem, som har lyst til et herligt actionfix med en med sådan en lidt altså sådan altså lidt småseriøs historie, sådan en halvdyster historie. Men samtidig er ude på et overdrev, hvor man bare sidder og tænker, okay, sig mig gang, er det kitsch det her? Er det bare kikset, eller hvad er det? Det er røvfedt. Altså det her, det var lige præcis, hvad jeg håbede på. Det her, altså Gunpowder Milkshake er, hvad jeg håbede, den ville være. Et actionbrag med masser af blod og splat, og blød og splat, blød, med en masse blød og splat. Og så nogle slidige skuespilpræstationer, altså det synes jeg virkelig. Altså de gør, hvad de kan med det materiale, de har fået, og de klarer den skide godt. Altså Karen Gillan og Lena Headey, de er fantastisk som mor og datter her. Total badass, og det samme med de her bibliotekarer, der kommer ind senere. Fucking badass. Og Paul Giamatti, han nailer den som gangsterboss. Igen, det skal lige siges, altså jeg det er ikke fordi jeg jeg hiver ikke den her op på et hverken filmisk eller teknisk niveau og sammenligner den eller sidestiller den med Tarantino. Det gør jeg ikke. Fordi der skal altså noget mere til. Det skal der. Men som en actionfilm med kærlighed for det ekstreme splat og for en dyster historie. Eller en dyster tone, så er det her klart en, jeg synes, man skal se. Den er skøn film. Skøn, skøn, skøn film. Det er, hvad jeg kan sige. Så ja, det var det for den her gang. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi at I så med. Tak, fordi I stadigvæk støtter op om filmgutten her. Det er rigtig dejligt, og det er rigtig dejligt, at I gør det. Så tusind tak for det, og husk, hvis du har lyst, så er du velkommen selvfølgelig til at subscribe på vej ud. Det siger jeg alt meget tak til. Og så indtil næste gang. Gys, grin, græd, se en masse møghamrende
fede film. Skyd alle de disks i, de overhovedet kan. Skyd så meget, at der kommer masser af pistolkrudt, så der også er lidt ekstra til din milkshake. Okay, ja, det er fantastisk, så vi ses igen. Hej hej.